Hvad siger du? Ja, det er rigtig flot her. Hej, Rød. Hej, dreng. Hvad? Ja. Hej, Passe. Har du haft en god tur? Hvad? Har du haft... Ja. Har du haft en god tur? Hvad? Hvad så, drengen? Det er ovl med ham. Ja. Og så får han simpelthen sit otium her resten af livet. Ja. Hej, Rød. Jeg har jo sådan en palomino engang, en palomino hæng. Ja. Den blev Danmark Hej, Basse. Ej, hvor er det lille. Han er bare fin. En fin lille dreng. Hej, Rød. Lotte kan man ikke male dem.